Ja, guten Morgen. Nej, gider du hisse toilet ned? Nej. Vi det er dag 3 i det hemmelige sted. Dag 3 i det hemmelige sted. Vi havde lidt planlagt at tage på stranden i dag. Bare lige ud og nuller lidt, men da vi så vågnede, så... så vågner vi til det her. Ja. Det virker dumt. Det er lidt koldt. Nej, jeg var vild med det. Fuck, det er koldt. Så der bliver nok ikke noget strand i dag. Men vi kan godt lave et eller andet sjovt i det sne der. Jeg skal da ud og have en dukkert. Altså, jeg tænker, vi skal finde på et eller andet dumt at lave i det, det snevej her. Jeg har i hvert fald et Instagram-billede, jeg gerne vil have. Jeg ser det i værken. Og følg mig lige på Instagram, ikke? Nej. Står, står lige her. Kommer til at fortryde det. Du fortryder det. Eller også Victor, ikke? Eller der. Eller der. Står lige eller her. Der. Eller lige her står du måske, og måske står det heroppe. Ja, det kan også være, det nogle bare gange står her, over det her. Eller lige her. Jeg går ind og følger ham, ikke? Han har ikke så mange følgere, så. Åh, hvor jeg skår. Nå, med løgn, eller hvad? Hvad fanden er kæresten kommet hjem? Ja. Det er lidt stoppet med sne, så jeg tror, at inden længe, så smelter det. Så vi tager åbenbart gået i gang med for at tage deres. Hvad fanden? Hvad laver du? Jeg gled sgu da! Lav som det var god! Ej, det virker dumt. Vi købte en drone i går, den tænker jeg, at vi lige skal ud og flyve lidt med. Det er lidt svært at flyve med den indenfor, fordi at dyret der, han er ikke oi, helt vild med den. Nej, ro. Jeg er også tæt nu. Ja. Nej, ro, nej. Jeg gider ikke. Nej, ro. Jeg får nogle gode slow-mo-billeder. Ja, jeg skulle gerne lige prøve at flyve med sin drone her. Oh. Men nej, hvor er jeg rimelig meget af den drone der. Det er noget, man gør. Ude på landet, der flyver man sgu med drone ud i køkkenet. Og nej, hvor tror bare, det er afstånden. Nej, hvor ned! For helvede! For helvede, det er lort til hund! Nej, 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 Max, gå lidt op, ikke? Okay. Nej, så må du da gå og rejse. Nej, det er som om, jeg glemmer hver aften at runde lokken af. Ja, du kan lige fortælle, hvad der skete på aften, værsgo. Nå, vores squad win i Fortnite, eller hvad? Nu har vi vundet 2 solo wins. Et duo win og et squad win i weekenden her. Vi spillede med Morflamingo 97. Ja, det er AKA Niklas. AKA. AKA Victors svoger. Ja. Og hans kammerat, som var rimelig, rimelig gange. Esben. Hed han ikke Esben? Ja, hvis du ser det her, så tak for at vinde i går. Der skete ikke rigtig så meget i går, faktisk. Vi sad bare og spillede computer det meste af dagen. Så jeg tænker, at jeg slår den her dag sammen med dagen i går. Det bliver nok lidt bedre. Så jeg er lige på vej ud døren, men på grund af det lorte vejr, der er kommet lige pludselig, så pakker jeg lige det her lortesvin ned i... i et task, så vi ses, ikke? Ej, ja, vi ses, ikke? Det var hyggeligt.